Hej. Så er jeg kommet ud i min have igen. Og det gjorde jeg mest, fordi jeg skulle ud og se på græssets længde, om det er ved at være tid til, at det snart skal slås igen. Så jeg kan give min mand besked om, at nu må han komme i gang. Det passer ikke, hvad jeg siger. Det er mit job. Og jeg er nødt til at tilstå, jeg elsker det. Det er min yndlingshavebeskæftigelse. Og så tænker du måske, at du kan se, at der er lidt græs her bag ved mig. Men det er faktisk ikke nok med det. Jeg vender lige kameraet. For jeg har alt det der skal slås. I love it. Nu er det jo ikke med en håndskubber. Så jeg har en havetraktor. Og den er rigtig god, når den virker. Så grunden til, at jeg står her og snakker om græs, det er jo i virkeligheden, fordi det, jeg har fundet ud af i forhold til det med at slå græs, det er, at jeg tænker på alt og ingenting. Mest ingenting, når jeg slår græs. Så det er sådan en slags meditativt frirum, hvor jeg bare kører rundt og rundt og rundt, og skal sørge for, at jeg følger fuldstændig samme spor, bare et hak videre, sådan så jeg når alt græsset igennem. Det tager cirka 2 timer at slå alt græsset i hele haven. Så der er virkelig god mulighed for at falde helt ned, få ro på. Og det kunne jeg faktisk godt, kan jeg fornemme, bruge lidt i dag. Så måske skulle jeg sætte mig ud på havetraktoren og køre lidt rundt og få slået alt det fine, meget grønne græs. Det er helt utroligt, så flot det er i år. Det er nok alt det regn. Nå, så min pointe med at sende den her video ud, det er, ved du, hvad du kan bruge til at få ro på dit nervesystem, komme ned i kroppen og egentlig bare være til stede i nuet? Har du noget i dit liv, som du kan slå over på? Og hvis ikke, så kan det være, at du har brug for at få et lille tip, eller du kan have brug for at tale lidt om, hvad er det egentlig, der sker for dig, når noget bliver for meget, og alting kører rundt i hovedet, og måske giver søvnløse nætter, og så videre, så videre. Det var den lille korte besked. Tak fordi du hørte med, og så er du velkommen til at tage kontakt. Jeg taler også med mennesker online, og jeg har nogle ledige tider sådan for øjeblikket, så bare giv lyd. Zoomofocus.dk. Hej.